køre. Jeg vil lige vise, hvordan man piller et dæk af, uden at have ekstra hjælpearm til rådighed. Jeg har taget et stykke kølerslange og puttet et andet stykke kølerslange ind i, så jeg har sådan en tyk gummiring. Jeg har spændt fælgen op. Jeg lægger min gummiring ind imellem dæk og fælg. Sådan så dækket nu bliver holdt nede. Og uden hjælpearm, men med en gummislange, piller vi dækket meget nemt af.